Jeg er 9 år gammel og startede med orienteringsløb, da jeg var 7. Jeg startede med at løbe orienteringsløb til et findvejsarrangement i Rødvad, hvor jeg løb en familiebane sammen med resten af min familie. Jeg synes, folk skal komme til Findvejdagen, fordi orienteringsløb er rigtig sjovt, og der er noget for hele familien. Jeg håber, vi ses til Findvejdagen den 5. april.